Jeg har haft de tekniske problemer. Der var en optagelse, der gik tabt, og så prøvede jeg at lave det om, og så fik jeg alligevel ikke sagt helt det samme, og ja, sådan forskelligt. Så, men jeg har nogle brudstykker, og derfor det bliver lidt rodet og underligt. Men der bliver lige nogle afsnit her, som kommer til at virke lidt mærkelige, men jeg klipper de brudstykker sammen, jeg har, og sætter så måske lidt ind imellem. Og noget jeg egentlig godt kunne tænke mig, måske netop lidt i forlængelse af blandt de reaktioner, som jeg må indrømme, jeg er lidt overrasket over. Der er som noget af det mest overraskende er der, at der har været nogen, som de har simpelthen ikke forstået, hvad det er for en hændelse, titlen refererer til. Og der er det jo meget sjovt med, at her i begyndelsen af kapitel 3 står der direkte, at Paul havde ikke tænkt på hændelsen i flere år. Og der bruges det ord, hændelsen. Og det bruges simpelthen ikke i forbindelse med nogen andre ting. Så står der sådan episoden, begivenheden, situationen, hvad der nu har været. Og så kan man selvfølgelig sige, ja, ikke tænkt på hændelsen, men hvilken hændelse? Men så står der så, at hans tanker var gået i frie retninger, og var så endt i rummet med kommoden. Og man har altså lige før i intermezzoet fået at vide, at Biver sidder oppe på kommoden. Man har også fået refereret den ordveksling med, at Biver fortæller om sig selv og om Arne, og at Paul siger, at det ved han godt. Og så tænker Paul her i begyndelsen af kapitel 3, så tænker han, hvad nu, hvis jeg ikke havde fortalt ham, at jeg havde set Arnes? Så der er i hvert fald nogle spor der. Der er også nogle lidt mere skjulte spor, at der står en som Esso, han synes, Biver var lidt irriterende. Og så i kapitlet, da han sådan begynder at omdikte, der er irritationen faktisk stadig med. Jeg kunne have hævet fat hjem, når vi kom hjem og sagt, at ja, jeg synes, det er skide irriterende, sådan som du hele tiden retter rundt og praler, ikke? Så altså der er det faktisk sagt helt direkte, at hændelsen er hændelsen, at det er det, der refereres til, når vi taler om hændelsen. Videre her, kan man sige, at man kan se, at der er sådan set en meget stor afstand mellem det, der skete, og det Paul forestiller sig kunne være sket i stedet for. Derudover så, nu skal vi jo til et nyt intermezzo her, og nu kommer vi en lille smule længere frem. Meget, meget lidt er det, men vi kommer faktisk lidt længere frem. Fordi hidtil, så kan man sige, hvad er det for et forløb, vi har fået? Jamen altså, vi kender nu alt det op til, der leder op til, at Paul ender i det rum sammen med Biver, og så får vi at vide, hvad der sker der, så får vi at vide, at de skal ud på tur. Der, hvor den ender indtil videre, det er med, at Biver sidder og tager sådan et cirka-mål på sine bukser, som måske ikke er helt præcis, men siger, jeg tror, den er sådan her, tror. Fordi det er måske ikke helt nøjagtigt, men det er omkring, ikke? Jeg tror. Og det var sådan, så langt vi er nået. Det, der sker i det her intermezzo, det er, at nu får vi faktisk en lille bitte bid videre. For nu får vi Pauls svar på det her. Det, du lige hørte, var et forsøg på en rekonstruktion af en tabt optagelse, hvor jeg altså forholder mig til, at man faktisk ret tydeligt for at vide i begyndelsen af kapitel 3, at hændelsen er hændelsen. Og så videre leder op til, at nu skal vi så lige høre intermezzoet mellem kapitel 3 og 4. Og det skulle jeg så til at læse op, og det med mens at den oprindelige optagelse af
af den der med, at det er for meget og for langt at læserne kan huske en kommode hen over 7 linjer, at den oprindelige, at den gik tabt, så troede jeg, noget andet var gået tabt, så der endte faktisk med at blive to, hvor jeg læser intermezzoet op. Den første, det er det der, ja, jeg er ikke sikker, men det jeg faktisk tror, var den første, hvor jeg læste op, den kommer her. Intermezzo, det lyder. Det er helt vildt. Prøv at se. Jeg tror, den er sådan her, viste Biver med fingrene. Ja, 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 fristede Poul sur, hvis den så bare havde været så stor. Så stor var nu i grunden ikke noget videre i forhold til Pouls seng. Slet ikke deroppe af. Bare sådan på vej. Men alligevel mere på vej, end Pouls strengt havde brydet sig om. De sidste, altså, man kan sige rent handlingsmæssigt, så får man altså bare lige Pouls svar på det, Biver siger. Men så hopper vi så lidt ind i hovedet på Poul, som altså nok mener at kunne sikre sig en sejr, men altså åbenbart synes, at den er ikke suveræn nok, den sejr. Den er lidt for knepen, den sejr. Det er sådan set bare det. Det er jo ganske kort, det intermezzo der. Men vi har altså lige fået en lille bid mere handlingsforløbet. Vi frem for at stande op der med, at Biver viser, så får vi også lige Pouls svar. Ja, ja, ja. Ja, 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 hvis bare den havde været så stor. Altså, skrub af med den lille møgeunge, ikke? Altså, hold op med dine dumme pralerier. Og rigtig surt og vrikst, altså. Meget uvenlig og afvisende over for Biver og igen er der jo altså lidt mystifikation omkring det, fordi i forhold til det, man ellers har hørt om Poul, især i kapitel 1, så virker det som en lidt atypisk adfærd for ham. Og igen, jamen sidder det bare lige i ham, det der med, at han altså har haft det, den batalje med Frida, og han er blevet skilt ud, og han er blevet tvunget til at skulle med på den tur, som han absolut ikke ville med på. Hvad er det for noget, det her? Hvad er det, der sker i Poul? Nu får man en lille smule at vide her, altså at men altså, hvis den slet ikke er deroppe af, så må det da trods alt, det er ikke bare en sådan lige knepen sejr, og Det er åbenbart en fin nok sejr, og så alligevel så er der et eller andet, Poul ikke er helt tilfreds med. Altså, er han ligesom så sur og vred på Biver, at han synes, at han næsten ikke kan blive trynet nok? Altså, det. Og hvis han synes det, hvorfor fanden spiller han så ikke ud med det, han har? Altså, i stedet for ligesom bare at sidde og trække sig væk og for forskanse sig i sin fornærmethed. Hvad er det, han er så sur og fornærmet over? Og hvorfor er han ligesom i sådan noget, hvor at han åbenbart mener, at Biver skal bare ned med nakken, og han kan ikke blive trynet nok, altså. Og så alligevel, så går han ikke rigtig op imod hans pralerier. Der kommer bare sådan, ja, hvis den bare så havde været så stor, ikke? Altså, det er bare sådan en henkastet bemærkning, ikke? Altså sådan, ja, den er god med dig, ikke? Altså, men jeg jo gider jeg ikke at snakke om det, ikke? Hvad fanden er det, der foregår for ham, Poul, her? Altså, vi har fået svar på nogle ting, og men altså det er jo fra hver gang der vi har fået svar på noget, så er der dukket nye spørgsmål op, og det er stadig meget svært at finde ud af, hvad er det helt præcis der foregår her, hvad er det der er på spil. Og så prøv lige at bemærke. Nu talte jeg før om samspillet mellem intermezzoet efter kapitel 2, altså mellem kapitel 2 og 3. Hvordan det dels spiller sammen med 2, og dels spiller sammen med 3. Og
hvordan det ligesom leder fra det ene til det andet, til trods for, at det jo foregår på forskellige tidspunkter. Eller altså, man kan sige, at kapitel 2 leder direkte op til. Men her der er vi altså hoppet 10 år frem i tiden. Og omkring det samspil mellem kapitler, interaktor og metsoer. Det sidrede stadig voldsommere i underlivet. Poul ligefrem rystede af lutter brunst. Mens forestillinger om forbudte drengelejfløj gik igennem hans hoved, onanerede han og nåede noget på rekordtid frem til en udløsning. Det er helt vildt. Prøv at se. Jeg tror, at det er sådan her, vi spiver med fingrene. Ja, vridsede Poul surt, hvis den så bare havde været så stor. Så stor var nu i grunden ikke noget videre i forhold til Poul selv, slet ikke deroppe af. Bare sådan på vej. Men alligevel mere på vej, end Poul strengt havde brydt sig om. Altså, det spiller sammen på en sjov måde, og så et eller andet sted er der en meget kras modsætning mellem det. Det vi nu får at vide, at han rent faktisk sagde og gjorde, og hele den måde, han gebærdede sig på dengang, og så hvordan han 10 år senere sidder og forestiller sig, at han kunne have gebærdet sig i stedet for. Hvorfor er der en så kras modsætning imellem de ting, altså, og hvorfor i det hele taget tillægger han det her så stor betydning, og hvorfor er der noget her, han vil have lavet om? Så der er mange spørgsmål på banen. Så tog jeg fejl af, at jeg troede var gået tabt af, hvad jeg havde, så den her prøvede jeg at lave en gang til, og det er meget sjovt at høre, for det lykkedes mig faktisk at sige næsten helt det samme. Mens at den, der faktisk var gået tabt, den mere, om man kan huske en kommode hen over 7 linjer, der havde jeg ikke fået sagt det samme, jeg havde fået glemt nogle af de ting, og det var lidt irriterende. Nå, men version 2 af det intermezzo kommer her. Det kommer her. Det er helt vildt. Prøv at se. Jeg tror, den er sådan her, vi spiver med fingrene. Ja, vridsede Poul surt, hvis den så bare havde været så stor. Så stor var nu i grunden ikke noget videre i forhold til Poul selv. Slet ikke deroppe af. Bare sådan på vej. Men alligevel mere på vej, end Poul strengt havde brydt sig om. Se, nu hopper vi for første gang omkring hændelsen en lille smule ind i Pauls hoved. Eller, altså det kan man sige, det har vi også gjort op til. Ikke? Vi ved, at han bryder sig ikke om at være i det sommerhus, han har slet ikke lyst til at være der, og så videre, og synes, det er noget rigtig dumt noget. Men i forhold til den her særlige situation omkring Biver, der har vi faktisk kun fået at vide, hvad der er sket sådan set udefra. Nu hopper vi altså lidt ind, og Poul synes altså åbenbart ikke lige, det er en helt suveræn nok sejr, han ser ud til at kunne sikre sig der. Det virker som om, den er lidt for knepen. Og man kan altså blive mærke i den her meget udtalte surhed, han har imod Biver, og hvis det er slet ikke deroppe af, hvorfor er det så ikke godt nok? Altså, skal Biver bare trynes så meget som muligt, eller hvad er det her drejer sig om? Altså, vi får afsløret noget og får på sin vis et svar på noget, men der bliver også rejst nogle nye spørgsmål. Hvorfor er Poul så vred på Biver? Han har en utrolig vrede imod ham. Altså, nu ved vi godt, altså han har ikke lyst til at være med på den tur og så videre, men er det så bare det, eller ligger der noget andet i det? Og det vil jeg selvfølgelig ikke svare på endnu. Det vil være at foregribe begivenhedernes gang. Men jeg nævner det bare. Så ved jeg ikke, om jeg egentlig vil sige så meget mere om det, at som sagt, vi får Pauls svar på det, Biver siger, og så hopper vi lige en tur ind i hovedet på ham, hvor der er altså et eller andet med det her, han ikke er helt tilfreds med, selvom han vinder en sejr, og åbenbart ser ud til at have en sejr i vente, der er ikke bare sådan en knepen sejr, men er rimelig sikker, og så er der alligevel et eller andet, han ikke er helt tilfreds med.